pretty much amazing. Yeah. Mind your manners, you hear me? And all the people should be raising their glasses. Flow crazy, celebrating the madness. I never thought I would deliver no classics. Then I hooked up with them and they delivered more classics. Yeah, I've been keeping it. Altså, det er med til ligesom at skabe et bedre bånd mellem os 3.G'er og 2.G'er, og det er sjovt at være med til det her. Altså, det er sjovt at klæde os ud og lave det her fanefitning og alle de her shows og ting og sager, vi skal lave. Jeg synes, det bringer klassen til dig sammen. Jeg synes, vi skulle slappe af med dem. Jeg synes, fanerne er med til at bringe Gribskov sammen. Altså det samler ligesom Gribskov ligesom en national identitet, ikke? Jeg synes, faner er alle tiders, fordi jeg synes, det samler skolen, og det er jo en gammel tradition, som har været der i, jeg ved faktisk ikke hvor mange år, 30 år. Og det samler skolen om noget rigtig sjovt. Jeg synes, det er et godt koncept, egentlig. Damn, how high are we? You gotta gamble in this life, Charles Bar. I'm overprotected, do the dopest method. Og sidste år, der var der nogle rigtig sjove shows op på scenen. Jeg kan huske en af mine parallelklasser, hvor det var sådan boyband-krav, hvor de så lavede boybands, og det var sådan rigtig gennemført. Og så har der været Car Wash. Det var der Maria under arret. Og ja, det var sidste år, der var nogen, der skulle lave sådan et... Hvad hed det? Car Wash, hvor han ja, de skulle lave sådan noget Car Wash, og så var der en, der hed Emil Fredslund, som barberede sin hår væk under armene. Det var Car Wash med irerne sidste år. Så har der været nogle optrædener inde til morgensamlinger, som jeg synes har været sådan ekstraordinært gode. Jeg tror, det var sidste år, der var sådan en Car Wash. Det der er allerfedest, er jo, hvis en 1.G's-klasse der får lov til at vinde fanen over 2.G'erne. Det så vi i hvert fald mange eksempler på sidste år, hvor jeg tror, det var 1.I, der blev fuldstændig ydmyget. 3. sæt havde ikke nogen 1.G under klasse, vel? Så vi 1.I kom ind under 3. sæt. Og så havde de lagt nogle fanekrav, og så tænkte vi, hey, vi vil godt lige prøve at se, om vi kan få den, ikke? Og så kom der bare sådan en kæmpe drama ud af det, fordi så lavede vi Car Wash, og så lavede de Car Wash, og så fik man point. Og så fik vi at vide, som de andre sagde, vi fik at vide, at vi havde vundet, hvis vi ikke var 1.G'er. Eller Car Wash. Ja, Car Wash var der også sidste år. Der var en masse sjove ting. Den slår, tror jeg. Det var, der var 2 eller 4 drenge i julemandskostyme, der bollede med hinanden. Det synes jeg var skide sjovt. Protected, do the dopest method. Now my vocal perfected. This is audio breakfast. Yes. So tell a hater here's a slammer. I know they hating on us, but mind your manners. Take a second look and you'll see. There is no one like me. There is no one like me. Jeg har ingen anelse, hvordan det ser ud. Ingen anelse. Jeg ved ikke, hvad det er. Det er bare noget, man får. Men måske har de sådan en hemmelig lager med faner. Nej, det ved jeg ikke. Jeg har bare aldrig hørt noget om den. Aldrig nogensinde hørt noget om den. Jeg har ikke set nogen af fanerne rigtigt. Det er sådan nogle banner, forestiller jeg mig. Ja, det er sådan nogle flagbanner. Jeg ved det. Nogle slags plakater. Det har jeg ingen idé om. Det ved jeg ikke. Det er, jeg tror, det er sådan nogle store lager. Man sidder helt op på vognene, med det hvor man ikke mere, for nu er de så gamle, at de går i stykker. Meningen, de skal hænge på vores vogn, men det kommer de ikke til at gøre. Nu får du bare at vide, at du får den, så du har den, men du får den ikke at se. Det kan vi godt svare på. Der står Tuborg der hinanden, ikke? Står noget på. Ja. Og så de har stof, og de hænger. Altså det er sådan, at 4.G'erne, dem der er studenter i sommer, ikke? De har dem jo. Og så skal de aflevere dem ved en ceremoni her i løbet af januar. Så skal de komme til den klasse, som faktisk har vundet til at overdrage fanen. Og så de kan se ud på alle mulige måder. Store vattæpper, hvor der er syet broderet på, eller en rigtig fane med den, altså ligesom en flag, ikke? Og det er meget forskelligt. Jeg har ikke noget sådan specielt, altså det er bare nogle faner, altså, der er ikke noget særligt med dem. Altså, jeg tror ikke, det er fanerne, man sådan er helt vild med. Because I'm feeling invincible. Junior high school, I had a crush on the principal. I guess I was turned on by the leadership. Now we got the game wrapped up on some Peter shit. So tell a hater here's a slammer. I know they hating on us, but mind your manners. Altså udover prestigen i at have fanen, så er det jo også bare fordi det er en sjov tradition, og når man kæmper mod en anden klasse, altså især de frie faner, så vil man jo gerne vise, at man er den bedste 2G-klasse. Det er lidt nederen, hvis man ikke har en, tror jeg.
Altså fanerne, det er jo noget, som alle folk gerne vil kæmpe om. Det er jo sejt at vinde en fan, ikke? Tuborg-fanen, forbundet mod fransk, alle de der, ikke? Det er dem alle vil have. Det er bare en ting, man gør. Det er en tradition. Man følger en tradition. Noget ære i det. Ja. Der ligger noget ære i, at det går videre til dem, der skal have den. Fordi det er skide sjovt at gøre alle de her ting, også når man selv kommer til at være 3. gear, så at folk ligesom begynder at gøre det samme, som man selv gjorde. So you can keep searching and searching. Try to find someone better. How long will that take? I'll wait.